Brænder du for din sport, og ønsker du at blive bedre? Kan du lide at udfordre dig selv og opleve spændende ting? Så søg skolen for dig. SIS er som en familie. Der er rigtig mange mennesker. De er alle sammen rigtig søde. Og sådan, man føler sig meget velkommen. Det er som, at man bor et, sådan, i sit hjem-agtigt. Et andet hjem for en. Jeg synes, det er rigtig fedt, at skolen sådan, både sætter godt fokus på det sådan, faglige, men samtidig også sådan, det sportslige. Og lærerne er sådan, ja, de tager det seriøst, ikke? Og vi bliver taget seriøst også, hvis man sådan døjer lidt med en lille skade eller sådan noget, så det er ikke sådan, man bliver udelukket helt fra fællesskabet. Jeg tror, hvis jeg skulle sige sådan noget, så synes bare, at det er et fantastisk sted at være, man føler sig velkommen. At der ikke er nogen sure miner her, og man kan altid komme til folk. Jeg synes, at det fedeste, altså jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har haft det så fedt som på SØS. SØS er bare bedst. For mig er SØS fællesskab, udvikling og nærhed. SØS er det bedste, der er sket for mig. SØS er fedt. SØS er sjovt. SØS er skønt. SØS er fantastisk. God. Venlig. Lærerig. Og det er bare et dejligt sted at være. SØS er alle mine bedste venner. SØS, det er fællesskab og venner for livet. Det er anderledes. SØS er anderledes.